Jeg tror, vi er ved at være klar til næste spil, guys. Jeg tror, I bliver meget, meget, hvad kan man sige, overrasket over det, vi kommer til at spille her. Men ja, lad os komme ind i det i hvert fald. Jeg skal lige i min settings her. Hold kæft, et lortespil! Hej sammen, og velkommen til Minecraft.